Kære forældre, jeg har brug for jeres hjælp til at gøre Korshøjskolen til en endnu bedre folkeskole. Jeg har brug for at kende til jeres mening om jeres barns skolegang, ved at I fortæller det i den store forældretilfredshedsundersøgelse, som kører nu. Det er utrolig vigtigt, både for lærere og pædagoger, for os i ledelsen og for skolebestyrelsen, for at forbedre skolen. Vi vil gerne kende til jeres mening, både hvis I er tilfredse, eller hvis I er utilfredse med nogle ting. Svarene er anonyme. Bagefter gennemgår skolebestyrelsen nøje resultaterne og arbejder videre med det. Også politikerne i byrådet vil senere behandle resultaterne. Derfor betyder det utrolig meget for os, at I går ind i jeres e-boks og besvarer forældretilfredshedsundersøgelsen. Det tager ikke mange minutter, og det er jo jeres børn, det handler om. Og ja, vi har brug for, at begge forældre svarer på undersøgelsen, og at begge forældre svarer for alle jeres børn på skolen. Tag nu tiden til det. Der er 2 år til, der kommer en ny undersøgelse. I de åbne svarfelter kan I skrive om alt det gode, vi gør, som I mener, vi bør gøre mere af, eller skrive en konstruktiv kritik om de ting, I mener, vi bør forbedre. Kom gerne med idéer og overvejelser. Personlig eller navngiven kritik skal I ikke skrive i undersøgelsen, men direkte til mig på forældreintra. Sidste gang, vi havde en tilsvarende undersøgelse, fik vi under 25% besvarelser. Med så få besvarelser kan vi stort set ikke bruge undersøgelsen til noget som helst. Vi skal op på minimum 50% besvarelser. Så kan vi bruge den til noget, og så lover jeg at give kage til alle skolens elever. En høj svarprocent er også et tegn på høj forældreopbakning. Og som skoleleder går jeg simpelthen efter at få den højeste svarprocent af alle kommunens skoler. Så kære forældre, tag jer nu tiden til det. Jeg glæder mig til at se resultaterne af jeres besvarelser, så vi kan lave den bedste folkeskole for jeres børn.